Hej, mit navn er Mikkel Holm Abrahamsen, og jeg er tilbage med endnu et spil her fra den samme turnering, som det sidste var. Denne gang er det en Reneauer, som spiller som Protoss mod igen Maka som Terran. Det er fra en koreansk turnering, som hedder noget i retningen af PGR 21. Det er faktisk præcis, hvad den hedder. Og det, der er så specielt ved turneringerne, det er i Korea, det er, at det er jo en national sport, StarCraft 1. StarCraft 2 tegner også til at blive lige så stor. Det er på Blistering Sands, som er et af mine yndlings 1v1 maps. Her ser vi... Lad os lige tjekke APM, det kan jeg godt lide. Ja, selvfølgelig mega høj. Her ser vi en probe fra Reneauer, som scouter ind i basen. Ja, han laver en proxy pilot her. Meget snedigt. Det gør, at han senere kan warpe units ind, hvis at Mark ikke opdager den. Maka bygger sin begyndelse til hans wall hernede med et supply depot. Det er utrolig snedigt, det der. Problemet er bare, at de fleste Terrans, de... Wow! Han bygger et gateway her. Okay, det er uventet. Det er noget seriøst cheese, det der. Jeg kigger lige ned i baserne for at se, at der ikke foregår andet. Altså, Maka forventer jo overhovedet ikke det her. Han bliver jo cheeset så vildt. Altså, han må da regne med, at den der probe, den er gået herover for at lave et eller andet. Den er jo ikke i hans base længere. Der vil jeg altså have tjekket efter den, hvis jeg var ham. Reneauer har simpelthen to gateways på vej ind midt i hans base. Det her, det bliver virkelig, det bliver fatalt. Hvis at Maka ikke opdager det, og han skal altså virkelig, han skal være virkelig hurtig med at få bygget en barrack og sende nogle marines derop. Selv hvis at han får sin barrack op og opdager det, så vil han ikke kunne sende nok marines op til at gå imod de her to. Ja, og der ser vi den første celler komme ud, endda Krona Booster. Mark han sender sin SCV herind, og han må opdage, at der er noget galt. Altså han ser ingen pylons, han ser ingen warp gates herinde. Han ved, at han bliver cheeset. Det er virkelig surt for ham lige nu. Nu må det bare gå igennem hovedet på ham. Hvad sker der? Hvor skal jeg sende min SCV hen og scoute og finde den der barrack, eller hvad hedder det? Gateway og pylon. Og her ser vi Reneauer angriber med sin celler ind i Markas base. Han driver hele mineral line væk. Mark angriber tilbage med sin SCVs. De kan godt angribe. De dør hurtigt og giver ikke særlig meget skade, men det er jo ligesom det eneste, han har. Mark bygger en bunker ind midt i sin mineral line. Det kommer simpelthen ikke til at virke. Der er alt for mange celler til. Vi kan se herovre to Krona boosted gateways. Det er altså rigeligt til at tage Markas base. Tre cellers mod to, nej, tre marines nu. Det kommer ikke til at fungere overhovedet. Nu er bunkeren op, og der er en marine ind i, men han er lige sliced her, før han nåede ind i den. Det kommer ikke til at virke, det der. Altså, I skal tænke på, at Mark han får ikke, han får ikke nogen minerals i alt den her tid her. Så desværre, lad os se. Income. Og der var GG. Income 0, ja. Meget hurtigt spil. 4,5 minutter. Sådan går det også nogle gange, hvis man ikke scouter. Det er simpelthen så vigtigt at holde øje med den der probe. Hvis du ser en probe inde i din base, og den lige pludselig forsvinder, tjek i hjørnerne af din base for at se, om den har lavet det her. De fleste sætter bare en pylon, og så warper de senere, altså, det ved jeg ikke, 9 minutter ind i spillet måske, warper de nogle units ind midt i din base. Men simpelthen, det der skete her, var, at Reneauer placerede to gateways midt i Markas base. Så ikke bare har han to unit production bygninger her. Han har dem simpelthen midt i basen, så han altså overrumler fuldstændig Maka. Ærgerligt, Maka havde noget virkelig godt micro sidste spil jeg kommenterede. De har spillet en runde mere, som jeg vil videre til at kommentere nu. Og lad os se, om ikke den var lidt længere. Det tror jeg, den gør. Jeg tror, den er på omkring kvarter. Tak for den her gang. Det var spændende.